Well, ja, jeg tager den på dansk. Jeg vil gerne komme ud med nogle ting, som jeg ikke synes er i orden overhovedet. Jeg har jo været rigtig meget vild med en pige. Øhm, jeg siger sgu navnet. Hun hedder Lene Fauske, og jeg har sådan været i et forhold med hende i over et år, og så på et tidspunkt, så var jeg jo en rigtig idiot, og ja, jeg ændrede mig simpelthen for hendes skyld, og jeg har ændret mig rigtig enormt. Og jeg vil bare lige pointere, at jeg vil bare lige pointere der, at jeg har ændret mig rigtig, rigtig meget for hendes skyld, og det der så sker, det er, at hun begynder at tvivle på mig, og begynder at tro ting om mig. Noget med, at jeg har været hende utro og alt muligt mærkeligt. Sådan noget vil jeg aldrig nogensinde gøre. Jeg er ikke sådan som en person, som jeg selv er. Hun kan ikke huske, hvordan jeg var for allerførste gang, hun så mig. Hun, hun sådan direkte, så siger hun, at hun ikke vil have noget med mig at gøre, og jeg fatter det ikke. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor. Um, du kan se, at den tegning, jeg har der, det er en, hun har lavet til mig engang, da vi mødtes, og det her armbånd, noget Black Right Bright, øhm, det lavede hun også til mig. Eller hun lavede det ikke, hun gav mig det, og jeg har haft det lige siden. Men det jeg ikke kan tage, det er, at hun siger, hun elsker mig, og alt sådan noget. Selvfølgelig tror jeg på hende, og jeg elsker hende stadig. Men det er bare, at hun, hun har ignoreret mig, og sådan set blokket mig overalt. Fordi at en eller anden tøs har sagt til hende, at, at jeg skulle åbenbart have været hende utro med en anden, der hedder, undskyld jeg siger det her, Josefine, eller sådan noget af den stil, som så blev min bedste veninde. Og hun siger, og Josefine siger også klart selv, at det har jeg ikke. Og jeg vil aldrig nogensinde være utro mod en overhovedet, og specielt ikke mod Lene overhovedet. Øhm, så det er ret sjovt, at hun så vælger at gå imod mig, sådan så jeg bliver sådan voldsomt knust, sådan virkelig meget med selvmordsforsøg og det hele der, hvilket jeg er så glad for, at jeg ikke gjorde. Jeg har sådan en rigtig god veninde, som hjælper mig igennem de her ting her, og virkelig prøver at hjælpe for os, så hun kan se, at hun virkelig har taget fejl den her gang. Og den her gang er det så ikke mig, der har taget fejl. Det jeg så bare ikke kan tage, det er, at hun ikke rigtig gider mig og alt muligt mærkeligt. Er sådan en lille småting, som overhovedet ikke passer. Det kan godt pisse mig rimelig meget af, fordi jeg har den her virkelig, virkelig store kærlighed til en her Lene. Jeg kan ikke rigtig se mig selv med en anden, og hun tror stadig, at jeg er, som jeg engang var. Og jeg kan virkelig ikke tage sådan noget. Jeg har tænkt mig at tage op til hende her den 5. december, og jeg har planlagt det i noget tid godt nok. Men jeg kan prøve at lige vise, hvad jeg har haft lavet og købt. Der står simpelthen, der står, du kan se her, det er simpelthen en hjerte, halløj noget. Men der står simpelthen, hvis der I stopper videoen, så kan I se, hvad der står. Men det er hvad der står. Og så nede i æsken, jeg har simpelthen sørget for alt. Og jeg er lige glad, om hun så siger, at hun så vil have, at jeg skulle hoppe ud for et bjerg eller et eller andet shit. Så har jeg gjort det. Men jeg har lagt sådan en her ned i, sådan Twix, halløj noget. Jeg har lavet en tegning af hende i kuglepen. Og jeg har, altså den er gået en lille smule i stykker, hvilket var en lille fejl, fordi det er meget, meget løst papir. Men den skal bare tapes lidt, så burde den være fin. Men jeg håber virkelig, du ser den her video, fordi jeg vil ikke sidde sådan her, men jeg har lavet den her af hende. Altså, jeg kan ikke udtrykke mig mere klart, at det er dig, jeg gerne vil have.
Og du sagde til mig engang, at jeg aldrig nogensinde skulle give op eller noget. Men den her ting, den sidste jeg har hernede, det er en årsgave, mig og hende, vi havde, hvor jeg har købt et vaskeægte sølvarmbånd. Men altså, nu er det bare som at blive stukket i ryggen af ens største kærlighed. Det er virkelig grænseoverskridende. Det er det virkelig. Det er virkelig noget, der rammer. Jeg vil ikke sidde og sige sådan noget her, hvis det virkelig ikke gjorde ondt på mig. Og det er ikke fordi, jeg vil tale ondt om hende eller noget, men jeg synes bare, at hun skal tænke sig lidt om, fordi at jeg så finder ud af, at hun så har siddet, eller et eller andet med en fyr et andet sted, hvor hun sagde til mig, at hun aldrig nogensinde ville være sådan. Hvordan skal jeg så begynde at kunne stole på hende, når hun så begynder at snakke om en eller anden fyr? Jeg har lige fået det at vide af min veninde jo, om at hun ikke rigtig kan snakke om andet og sådan noget. Det synes jeg ikke rigtig er i orden. Og det gør jo sindssygt ondt. Men jeg vil ikke lade det gå mig på så meget. Jeg bliver selvfølgelig jaloux rigtig, rigtig meget endda. Men jeg kommer op til hendes skole, og så tager jeg den derfra, selvom hun har sagt, at hun ikke vil have kontakt med mig. Jeg vil ikke gøre noget ondt overhovedet, jeg vil bare forstå, hvad fanden der sker. Fordi efter der er en eller anden pige, der har kommet ind i hendes billede, så er det hele bare vendt op og ned. For hun skrev til mig på et tidspunkt, at hun elskede mig, og så sådan cirka en dag eller 2 dage efter eller sådan noget, så skrev hun aldrig mere til mig. Og vi har altså været sammen i over et år. Det er højst det er virkelig mystisk fra min side af. Og jeg synes ærligt talt ikke, det er i orden, at hun så bare blokker kontakten til mig, som om at jeg er en eller anden dude, der bare render rundt og er totalt player over det hele. Jeg hader faktisk at være køn og alt det der shit, men nu kan I ikke rigtig se noget over cam, fordi det er så grumset som det er. Men det er også lidt lige meget. Jeg hader alligevel at være køn, fordi jeg bliver tit dømt på, at jeg er køn og alt sådan noget. Fordi, shit, han er player, ham der, pas på og alt muligt mærkeligt. Prøv at høre her, sådan er jeg slet ikke som person. Jeg er en person med kærlighed og ærlighed, for at sige det rent ud. Og når du først møder mig i virkeligheden, så, altså, jeg er ikke engang sikker på, at du kan huske mig til den koncert. Jeg havde det rigtig, rigtig stramt til den koncert. Men jeg var også rigtig glad for at se dig, og jeg er stadig mega hammerende ultra fucking forelsket i dig. Men det er bare sjovt, at du siger til mig, at jeg aldrig skal give op. Og så lige pludselig mange måneder efter, hvor jeg virkelig har ændret mig efter, jeg ved godt, jeg har været en virkelig jerk engang, men du vidste også godt hvorfor. Men det er bare sært. Jeg sidder konstant og tænker over dig, og tænker på det, hedder det. Og så gør du det der nummer. Jeg håber virkelig, du ser, at du har virkelig dummet dig på det her tidspunkt. Fordi jeg synes ikke, det er i orden, at du kan sidde og sige til mig, at du elsker mig, og at jeg virkelig mener min kærlighed til dig. At jeg virkelig har ændret mig igennem det her seneste år. Og jeg ved ikke, om det er forkert at lave den her video overhovedet. Men det tror jeg jo egentlig ikke rigtigt, det er. Jeg tror, det er en pointering til at sige, at jeg stadig elsker dig, og jeg vil stadig være din, så længe du bare fortæller mig fucking sandheden. Jeg er virkelig træt af, at seriøst alle piger, jeg har været sammen med, nu siger jeg ikke, at du er alle andre, men alle piger, jeg har været sammen med, har decideret løjet over for mig, eller holdt et eller andet skjult, eller et eller andet shit. Og så er det altid mig, der skal være den onde. Det synes jeg heller ikke er i orden. Og for eksempel, du burde simpelthen kende mig. Du burde virkelig kende mig bedre. Du er den, der kender mig allermest faktisk. Ikke engang min familie vil kunne sætte ord på, hvor meget. Du er faktisk den eneste, der rent faktisk kender mig på det her område. Og videoen, den er måske lidt lang, men det er også det værd. Fordi hvis vi ser hele den her video, så har I ligesom fået det med. Og specielt dig, som jeg virkelig, virkelig, virkelig elsker. Jeg siger det bare, tænk dig en ekstra gang godt om, på grund af, at du får ikke en fyr som mig igen. Hvis du virkelig gerne vil slutte for en eller anden løgn, der er blevet fyret af, så synes jeg virkelig, det er det dummeste valg, du nogensinde har taget.
Og jeg er virkelig ikke den eneste, der siger det her. Men jeg kan sige så meget, at jeg elsker dig virkelig over hele mit, eller jeg elsker dig virkelig rigtig, rigtig meget af hele mit hjerte. Og jeg har sådan ret rimelig tit og sådan noget over dig, men det ved du ikke, fordi du tænker ikke rigtigt på mig sådan, som sådan. Mere fordi du tror, jeg er sådan en eller anden idiot, men det er jeg ikke. Og lad være at tænke på fortiden. Jeg er kommet væk fra fortiden. Det er dig, der har hjulpet mig til at komme væk fra fortiden. Men jeg vil bare slutte af med at sige tak, fordi I lyttede med, og jeg håber også, du gør, Lene. Fordi jeg elsker dig virkelig højt. Og jeg vil ikke sidde her og sige sådan noget her, hvis jeg ikke mente det. Og det her, det kommer dybt inden for mit hjerte af. Så jeg håber, du tænker dig en ekstra godt om. Eller ekstra godt. Eller ekstra gang godt om. Så ja, hvordan man kan sige det. Så ja, jeg glæder mig til at se dig, selvom jeg godt nok er meget sur på dig lige pt. Så ja, det var slut for den her video, og jeg håber, I har nydt tiden.